Okay, 3 grader. Før kunne jeg måske godt have tendens til at gå hen og få en lidt efterårsdepression osv., fordi jeg synes, at alt det jeg godt kunne lide, det stoppede. Nogle gange er der stjerner, nogle gange blæser det, nogle gange er det helt mørkt, så man følger også naturens gang. Jeg har vinterbadet i cirka 4 år. Jeg går i hver eneste dag. Hvis man først begynder at sige, i dag hopper jeg lige over, så hopper du også over næste dag. Det holder ikke. Altså, man er nødt til at køre disciplinen omkring det. Så lige sådan op i hovedet mentalt og skulle krænge tøjet af. Det er en overvindelse, og det er det hver dag, ligegyldigt hvor længe man har gjort det, og hvor meget man har vendt sig til det. Jeg vil ikke sige, det er en kamp, men man skal sådan lige sige, nu, du ved, uden at tænke for mig, bare af med tøjet. Så går man hen over broen, og der har man indstillet sig på det, og så er der ikke noget med, at man strikker fedter med og skal mærke på vandet, man går bare i. Det er klart et energiboost. Det er også en mental renselse. Og når du kommer ind bagefter, så er det ligesom om sådan, så er du helt renset ud.